du klar? Hej. Er vi klar til nogen? Jeg fandt Superduper. Og så fandt jeg de der børne-tv musiknummer. Det var den første uge, jeg havde. Og så viser jeg dig, at jeg har 3. En Teknis, en Akaya, en Rundi. Viser jeg dig. Det er en. Og så er der dem med gasolin. Og så er der så en slags endbund med gasolin, og så har jeg de der Mustanger, har jeg en Mustang, jeg har rigtig meget på, så viser jeg rundt. Har aldrig. Og så har jeg en anlæg, der står lige her, der ikke er sgu, at den ikke duer, men så har jeg så fået en. Og så er der så de der møblerne, og den der, det er de der tromsætter her. Ja. Og så har jeg gasolin, og har en LP's-plade, og så har jeg en stor LP heroppe, og en CD-afspiller og et båndoptager. Og